en af lidt af de her billeder af Treflov. Synes du også, at han var sådan lidt anderledes i dag? Altså, faktisk så merker man ikke så mye til han når man der ute på banen. Så jeg får ikke med meg hva han hverken sier eller gjør. Men jeg har jo sett han mange ganger før, og jeg vet jo hva for en stil han pleier å ha. Så han er måske ikke den mest positive. Men der var alligevel tid til grin ude på bænken okay. I dag. Men det var ellers jer, der havde de store smil på i dag. Hvad siger du til, at I egentlig efter en hård sæsonstart står i forsvarende Champions League-mestre med 6 mål her på hjemmebane? Altså, det er selvfølgelig en dejlig fornemmelse at kunne stå bag efter og for en gang skyld være lidt tilfreds. Men jeg havde en god følelse inden kampen. Måske fordi at vi vidste, at det var en veldig åben kamp, hvor måske vi havde alt at vinde, føltes det som. Og i ligaen så har det været lidt mere, at vi måske har tænkt, at vi må, på norsk, så hedder det må. Altså, ja, det hedder det. Vi forstår det. Ja, forstår det. Men i dag så følte jeg, at vi havde alt at vinde, og jeg synes, vi var der fra starten af. Jeg synes, man kunne se i øjnene på alle, at det var noget, vi virkelig ville, og der er det jo også lidt sjovere. Men det virker som om, I mentalt er anderledes indstillet til den her kamp. Hvordan har I arbejdet med det? Altså, vi vet jo godt, når vi har lavet noget lort, som ikke er godt nok. Så vi forsøger jo til hver eneste træning at arbejde hardt for at komme stærkere tilbage. Og vi har trænet veldig mye forsvar. Vi har snakket mye om, hvordan vi skal hjælpe målmændene. Og jeg føler, vi får overskud af at spille godt forsvar, som vi gør i første halvleg. Så tager vi med det, får vi en bedre kontra. Vi får rett og slett mer mentalt overskud. Du er en af dem, der har været med til OL, og stort set ikke har ferie. Hvordan er det så, når vi er tilbage og for uge efter uge skulle spille de her hårde kampe? Altså, jeg synes jo stadigvæk, det er rigtig sjovt at spille, så det er jo ikke noget med, at jeg ikke vil. Men jeg mærker, at det har i hvert fald været godt for mig at ikke være med til World Cup. Og jeg tror, det er en god idé, at jeg ikke skal til EM. Så får jeg koncentrere mig om at træne godt herhjemme, og forhåbentligvis spille godt på IKAST. Men det er vel også, det er vel også sådan, hvis jeg må gå ind, at... Det er en meget stor forskel for os, der ser det nu her, fordi vi så til OL, ikke, hvor dygtige I var, og du fik alle de der kåringer, som du altid får ved slutrunderne. Og så her, hvor man kan se, at det virkelig ser ud som om, at på dansk, der siger vi, silken, den er lidt slidt. Altså lidt slitind. Og det kan man jo se. Så tænker jeg jo bare, jamen, var det så ikke bedre, måske en kamp eller to ved helse, så bare simpelthen stå over? Eller det tillader klubben ikke det? Altså, det har ikke været noget tema overhovedet, og jeg tror, jeg som spiller ville have det rigtig svært ved at bare skulle sitte utenfor, så længe man ikke er så skadet, at man ikke kan spille. Så jeg er jo en type, som veldig gerne vil være der og kæmpe for holdet. Så jeg prøver jo da, de dagene jeg har muligheden til at samle noget overskud, så gjør jeg det. Og heldigvis så synes jeg, det er sjovt at gå til træning hver eneste dag. Ja. Men jeg tænker også sådan, at der er jo nogle kampe, hvor man også skal sige, der har man en god vinderchance. En kamp hjemme mod GOG, hvor man tænker, ja, skal Gro Hammersing slæve sig igennem det? Ikke? Var det ikke en god idé? Hvad her? Det gør man jo i de store klubber fodboldmæssigt. Jamen, der kører man et rotationssystem, og hvad her, I har en bred trup, selvom der er nogle skader. Yeah. Jamen, det kunne man da også godt gøre her, således at man en gang imellem, spillet en kamp, altså søndag, i stedet for at spille midtugekamp. Ja, men vi forsøger jo ikke at have fokus på skadene. Ja. Men desværre så er de jo der, og de er der i den grad, at jeg tror, der er mange spillere, som har brug for, at for eksempel jeg er der, og måske spiller en 10-15 minutter i hver halvleg. Uanset om det er mot måske nogle hold, som vi burde vinde mot. Fordi at det er faktisk, jeg tror, 5, 6, 7 spillere, som har det sådan. Og det er ikke noe jeg har lyst til å ha fokus på, så jeg har ikke lyst til å tale om det engang, men sånn er det. Og derfor så tror jeg bare ikke klubben har råd til å sette noen utenfor. Lige her til sidst, Gro, så allerede på onsdag, der venter der en svær kamp mod Team Esbjerg. Hvordan skal I ta energien og selvtilliden med fra den her sejr til på onsdag? Jeg tror det er nettopp det vi skal forsøke å gjøre. Ta med oss den følelsen som vi har nå, som vi hadde under kampen. Og det er jo en følelse av at vi er der, vi spiller godt i forsvar, vi har den rette innstillingen. Og vi glæder os over de gode tingene, vi gør. Så jeg har i hvert fald troen på, at vi skal kunne vinde noget også. Tak skal du have, Gro Hammersing. Selv tak.